Hej, jeg er Leila fra My Copenhagen Kit. Hvis du overvejer at købe slyngevuggen fra Nature's Way, men samtidig tænker, at du måske ikke gider at bore nye huller i loftet til en krog, som den kan hænge i, så er det smarte, at der følger sådan et her karmbeslag med i pakken med slyngevuggen. Og det bruger man på den måde, at man åbner her, og så hænger man det op over en dørkarm. Og så hænger man altså bare slyngevuggen fast her, og så kan den hænge der og vippe op og ned ganske fint. Det er både smart, fordi du ikke behøver at lave huller derhjemme, men du kan også nemt have slyngevuggen med hjem hos venner og familie, og så bare hænge den op hos en dørkarm hjemme hos dem. Og slyngevuggen, den kan du bare købe inde hos mycopenhagenkit.com, og vi har også masser af tilbehør, så klik ind og kig mere på den.